bakke, vender en gang der, så højre benet op i hjørnet. Det bliver en kandidat til månedens mål, når vi skal kåre det. Ja, en god vending, og Bjørk bliver sat helt af. Og det gør Lars Vinde også. Ja, den kan ikke sidde meget bedre. Nej, det kan den ikke. Har du taget den? Nej, jeg havde måske prøvet at holde den, men... Nej, det er super sparket ind. Og så var der ellers Sjællands sammenkomst hernede i hjørnet. Det var hele trænerbænken og massører og hele Molevitten, der kom ned og festede med der. Nej, så er han glad, Auri. Nej, nu smiler de. Det var noget af en sprint, de fik, fik lavet hele bænken. Ja. Og du sagde lige at snakke om det, Jan Hoffmann. Esbjerg skulle være glad for 3 point på sådan en dag, hvor de ikke spiller særlig godt nu. Spiller de stadigvæk ikke særlig godt og får måske kun det ene. Ja. Så er de i hvert fald ikke tilfredse. Nej, det er de ikke. Det kan de ikke være. Man kan jo godt sidde nede i omklædningsrummet efter sådan en kamp og har vundet 2-1 og så sige, okay, så glemmer vi den, og så må vi videre. Men når de ikke får de 3 point, så bliver den endnu sværere at glemme. Jesper Jørgensen. Godt må lære, om de kan vende kampen på hovedet endnu en gang, Esbjerg. Upai forbi Arlofelt. Nej, kommer han ikke, men der bliver Jonas Bak. Esbjergs 6. kamp. Der er mange arbejdsrasseri inden for Lange, og Upai hjælp. Og her ligger Fabinho og har slået sig. Sker i duellen der med Jesper Lange. Jonas Bak fra Søren Riks. Det er igen ved at blive farligt. Bjørk, Nikolaj Høgh selvfølgelig med fremme. Peter Nyman. Søren Riks. Frispark Esbjerg. Det er en dum frispark af Fabinho. Og Esbjerg skal måske lige have lidt tålmodighed med, og så få smidt Nikolaj Høgh med op i strafbarfeltet. Han kommer luskende frem nu. Frispark for Riks. Jesper Lange. Jansen var det. Og derfor sømmer Esbjerg altså at holde presset på Hubbe Køge. 3 minutter skulle der være ekstra spilletid. Så der er stadig tid til mål mere. Fabinho. Så Riks. Nej, det er en god tur, han får taget der. Det er det bestemt. De ligger derinde. Ligger der. Jesper Lange, han kan gøre det til 3-1, og gør det også. 3-2 til Esbjerg. Jesper Lange dukker fjerneste stolpe er med 2 minutter igen. Prøv at se en sprint, som Kevin Conboy tager hele vejen over til Søren Riks, for det er ene og alene hans mål, det der næsten. Altså, det er jo en super tur, han tager et kanon indlæg mellem Lars Bjerring og forsvar, så som vi snakkede om tidligere, så har vi Jesper Langes løbepensum, aggressivitet, og han vil nå de bolde der. Altså, den ser ud, som om den er langt væk, jo. Ja, præcis, men man tror ikke, den når han ikke, men det gør han altså. Og ikke nok med det, det er hans... Gås og en dårlig ben. Ja. Det er altså godt sparket ind. Heldigt selvfølgelig også. Det skal der også til, men han jager chancen der og giver det yderste. 3-2 til Esbjerg. Det vender det hele tiden. Det gør ham ikke mindre populær herovre på Vestegnen. Helt sikkert. Han er, som vi har sagt, en publikumsspiller. Nu er han måske manden, der scorer det vigtige sejrsmål her. Sikke en afslutning. Sikke en start, vi havde på kampen. Og sikke en afslutning, vi får på den. Alt det ene i midten, der det kan vi så godt glemme. Arlofelt. Fabinho. Er der et mål mere i kampen? Så der så. Smiharkovic. Og Sandrix får den væk. Det er bare langt. Det er vandt, de på i begge ender.